Hej alle sammen og velkommen til en video. I dag der sidder vi herinde på strandet.net i beskrivelsen. Og så i dag der skal vi simpelthen show off vores guest room. Og så skal vi vise lidt rundt, eller vores guest room, og så skal vi vise lidt rundt. Og så vi har ikke noget vi skal sælge, men som I kan se, så kan jeg gå op. Men vi venter lige lidt på nogle gutter. Så jeg mangler 2K. Nå, okay. Jeg tror Kasper mangler 17 eller sådan noget. Men jeg tænker lige at læse historien. For mange år siden blev et skib beskudt og sank mod bunden. Lige mens alt så værst ud, skete der et mirakel. Jeres kaptajn Math fandt øen og kaldte den for Arteria. Alle som var ombord på skibet, svømmede ind mod øen, og de startede et nyt liv. De skulle selv skaffe mad og andre ting. Alt var godt, men så skete det. Alle de strandede opdagede, at der var flere øer, og de kunne komme videre. Og for at komme videre måtte de lave skibe. Skibene lavede de ud af ting fra minen og træfarmen. Nu er det din tur til at komme videre. Bøj. Ja. Men det her det er simpelthen spawn. Her ringer man op. Det er fordi vi har den dejlige Math. Ja. Okay, hack. Thomas, hjælp! Okay, nu kommer no hacks. Eller nej, det var dig. Holy scheisse, mand. Vi ved godt, om det er han hacker. Nå, lad os se. Jeg tænker lige hurtigt, vi kommer over til vores celle. Jeg tænker, jeg skal lige vi kommer på rekord, hvis det er. Og der kommer... Hvis der I skulle lyst til at downloade pakken, så er det Refractions 15k pack. Jeg skal nok linke den i beskrivelsen, hvis der I gerne vil downloade. Og det er Mediafire, så det er meget let. I skal bare klikke på download. Og så gemme den. Nå, men det her det er simpelthen vores første chest room. Den her er til crap, den er til crap, det behøver vi ikke vise. Sådan lidt narko-halløjsa, crap også. Hernede, i den her, der har vi kamosvær og vores sharp IV piratsvær. Og sådan nogle skildpaddsvær. Heroppe, der har vi nogle pots, som skyfjer og gaps og alt sådan noget. Og den her er XP bottles, ekstra dirgier. Og det vi har på nu, det er bare fuldt på træ. Her er vores enchanting tables og alt sådan noget. Jeg kan egentlig tage kits enchanter. Hvis jeg lige... Der. Sådan der. Væk. Hvad? Kit. Det er godt til nogle kits. Prøv lige lidt. En til. Hvad? Nå. Jeg mangler et C. Så er det derfor. Jeg troede lige, at Kit Enchanter ville blive fjernet. Så må du stå lidt i vejen. Sådan der. Nå, men hernede under den, der har vi sådan vores steps. Nogle skybuer, så pile. Og så nogle andre buer. Her har vi sådan tools. Og det her er vores infbu. Det er min. Det er fordi, det var mig, der fik den. Og ellers så er det bare kammerbuer herinde. Noget piratgear. Sharp 3 svær, bare noget crap. Vi har lavet det er fordi, den bare let ligge. Herinde der havde vi kammergear og alt sådan noget shit, fordi at vi havde det, vi lavede DP med det. Men her er vores noget mere piratgear med Sharp 5 sværmandsvær. Her er vores diamant sværmandsvær. Og her er vores dirgear. Og der er Simon til Sharp V. Har du P4 på? Nej, jeg kun P3 på. Er du død med dit P4? Nej, det ligger lige her. Det ligger på første. Nå. Her er vores ven Kasper hytte. Men hvis det er, så kan I altid bare... her er min. I kan altid måske også, hvis I gerne vil donere eller et eller andet. Ja, og kunne vi få et til nogle hytter, så... Eller faktisk egentlig ikke få et, men... Bare sådan, hvis der... Vi kunne godt tænke os ting, som kunne sælges. Sådan. Men når vi kommer op til... Bertha. Så vi går ikke efter at blive stegt op, vi skal bare hurtigt videre, fordi vi hader Bertha. Ja. Vi har været helt... I må gerne hjælpe os med at komme videre. Væk derfra, ja. Altså, vi har været i Bertha vildt mange gange, og det højeste vi har været, det var Duro. Gigi.
Og jeg er altså ikke lige den bedste til at punish mig selv. Det må jeg lige bare over med, hvis det er, I sidder derude og er syge PvP'er. Og synes holy shit, hvor I dårlige og sådan noget. Ja, vi er dårlige til PvP. Ja. Nogle gange går det godt, andre gange Så går det bare helvede Mads, hvor er til. du henne? Jeg lever til cellen. Hvor er du det? Jeg var i Tramien. Der kommer en mark. Ja, det kan jeg godt se. Kommer. Booster han. Okay, nu er han død. Det skulle han aldrig have gjort der. Jeg booster dig med Skyfjern. Holdt. Lidt længere. Boom. Nej, hvad? Han må ikke PvP-lock. Så satte han speedhack på, eller hvad? Der. 2, 1. Kom nu. Ja. Ja. Jeg skal lige op og have liv. Jeg er nødt til at gap, ellers så dør jeg lige om lidt. Okay, 2,5 mand. Ja. Har du bobler nok? Ja, jeg har lige været op. Han havde wheat. Der er et gap. Ej, lad mig nu komme op. Og der. Godt nok. Nå, så var der lidt spænding også. Det er altid godt. Ja. Men jeg skal nok hjælpe dig med at sætte dit OBS op, Simon. Ja. Nå, det lægger vi så hurtigt ind. Sådan der. Jeg har lagt det ind, jeg havde. Han fik lige... Så lige debs af. Jeg har ikke gjort det. Nej. Hvor meget wheat havde han? Ikke særlig meget. Han havde kun 4 stykker. Så kan vi lige høste, så kan vi skaffe dig et K mere. Ja. Undskyld, min lillebror, han lige ude og kalde på min far. Det var fordi, jeg sidder nede i stuen. Det er fordi, jeg har været syg i dag. Syg? Mm. Og vi er blevet rated igen på Faction. Der kommer også en serie op ind fra Tabt Faction. Er vi blevet ready igen? Ja. Eller ikke rated, sådan. Så der er bare blevet taget nogle ting og smadret, og alle vores spawners er i hvert fald væk. Så vi er flyttet op i luften igen. Hvad hedder det? Ej, selvfølgelig er vi stadigvæk nede i jorden. Men i hvert fald, vi er blevet rated. Her Simon, 13 wheat. Ned og sælge, så får du også nok. Så gem det til Kasper, du. Så husk at lægge af til Kasper. Jeg vil også gerne snart have Kasper op. Så vi kan komme op og få fuld farmerhytte for første gang i mega lang tid. Ja. GG, der er lige en, der købte lidt fisk og blæksprutte. Kommer den? Ja, jeg skal lige hurtigt eat. Og som I kan se, så jeg er både pirat og val. Simon han er kun val. Er du val? Val? Nej, ikke val. Hvad mener jeg? Hej. Undskyld, det er lige my mistake. Jeg tænkte, at du så val, jeg tænkte, what the fuck? For lige kommer der nogen. Hvorhen? Heroppe. Krigpil. Jeg... Skal du stå og rot efter mig, din lille satan? Nå, det tænkte jeg nok ikke lige. Hvor mange penge har du? 20k? Jeg har 21 køb. Solgte du det hele? Så. Jeg sagde, at du skulle lægge af til Kasper. Jamen, det er også fint nok. Vi skal sælge til ham selv mange gange. Og nu kommer min far. Undskyld, hvis det larmer lidt. Men jeg ved ikke, hvor langt, eller vi skal synes begynde at sætte en timer til. Hvorfor? Jeg er ikke helt ikke optaget særlig meget tid. Nå, men lige komme over her. Der kommer Olego, ham her time. Det er ikke. Just Toby, din lille hekser. Nå ja, vi har også fået en wreck nu jo. Ja. Nå, der var træfarmen, og inde i det der ting, der er mine. I så Black Market, det har det spawn. Normale hytter, I har også set donatorhytterne. Info, mapbygger, shoppen. Hvad er det nu, vores kanal hedder? Det kan jeg ikke huske. PK-brødrene. Ej, det er pinligt, det der. Olego. Hvor slår... Olego. Nej. Jeg
skal nok sige, at han skal stoppe. Okay, han unteamer simpelthen også mig nu. Okay, jeg putter op. Ja. Hvor er de fucking svin. Jeg får mig... Thomas, hjælp! Jeg er så stok. Du kom lidt med, Rasmus. Det gør jeg. Ej, From Hansen er på mig. Rip. Jeg kan ikke gøre noget. Ja. Jeg kommer ned og hjælper. Nej, han er på 5 HP. Han er på 5. Ej, rip. Jeg tjente lige noget gear. Det er sværmensvær. Nice. Jeg tænker lige, vi kommer tilbage i cellen. Lego har simpelthen unteamet mig. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er simpelthen team med næsten alle. Røbet eller hvad? Ej, jeg dør. Fuck lort, jeg døde. Rip, mand. Så afslutter den altså bare her. Kommer du? Nu kommer Lego selvfølgelig efter mig. Jeg har bare mistet 0 HP, mand. Nå, så afslutter den bare selv. Jeg kan også godt komme, hvis det er. Jeg står i spawn. Ja, jeg kommer. Jeg var også selv i spawn. Ej, rip. Nå. Der er sådan nogle regler her, dem kan I selv læse. Der var piratskibet. Jeg vil simpelthen sige tak, fordi I gad se med. Husk at smide et like og subscribe, hvis I er nye, som I sikkert er. Men I må have det godt til næste gang. Hej hej.